Effektivitetsmæssigt har Lean gjort, at vi får nogle produkter hurtigere igennem vores produktion, måske med færre stationer, måske med et andet slags setup. Så det har også noget med cashflow at gøre, at jo mere vi kan få igennem på færre maskiner, jo bedre har vi det økonomisk. Mit navn er Jørgen Bille, og jeg er ejerleder her på Solvang Maskinefabrik. Vi fremstiller hovedsageligt store aksler og ringe flancer i syrefast rustfrit stål, som bliver brugt til komponenter i vores kunders maskinopbygninger, og størstedelen af det ryger til eksport uden for Danmark. Lars Lehn er jo en af, hvad vi kalder vores huskonsulent, som altid er til rådighed for, at når vi ser et behov eller en mulighed for at udvikle os en nyere retning, end vi har gjort før, så tager vi en dialog med Lars på, om det her kunne være noget for ham, og det kunne være noget for os. Ikke kun på fabrikken, men i samspil med vores kunder. Jamen, at arbejde sammen med Lars, det har været super sjovt. Men selvfølgelig også udfordrende og spændende på forskellige parametre, ikke? Fordi han kommer rundt mange forskellige steder, og det er jo forskellige produktioner, han skal hjælpe folk med. Lars han er god til at ribe op i folk og se tingene fra en ny side, hvor man troede, det kan kun laves sådan her. Så er Lars jo den, der er kommet ind og sammen, det kan også laves sådan her, og skubbet til os alle sammen i en god retning, så det har virkelig været godt. I vores daglige drift, hvor du kan se det visuelt, så kan vi se, at der er blevet mere ryddeligt. Der er kommet nogle tavler op. Vi arbejder med nogle tavler, vi gennemgår produktionen, jævnfører de her principper, som vi har sat op. Så man kan både se det på noget flowmæssigt, men du kan også se det visuelt, når man går rundt hernede. Det er 3. år nu, at vi er inde og have en 4-dages arbejdsuge i stedet for en 5-dages arbejdsuge. Men produktiviteten er jo faktisk steget i samme periode. Så der er en gevinst ved det her 5S Lean og alle de her startpunkter, vi gik igennem, da vi startede med Lars Lehn. Vi er i gang med at lave nye produktionslokaler, og faktisk fra starten af her gik vi ind og sagde til Lars Lehn her, at vi vil godt have et feedback på og nogle second opinion på vores layout i fabrikken. Så nu har vi chancen for at starte helt forfra og manuelt flytte rundt på maskiner på store tavler og hele tiden få nogle ændringer på, hvilket har gjort, at jeg synes, at vi endte med at have den helt rigtige løsning til, hvordan fremtidens fabrik ser ud hos os.